cases. Vi skal nu høre Rasmus Lundgren fra SDC og hans indlæg omkring compliance-signering i stor skala, kan jeg godt sige. Præcis omkring Signing One, som er SDC's signeringsmotor, der betjener rigtig mange medlemsbanker i Norden, både privatkunder og også business. Rasmus, han er Head of Digitization hos SDC, og har været en bærende del af udviklingen og digital signering hos SDC de sidste 7 år. Rasmus, han er projektejer af flere strategiske projekter hos SDC, herunder dokumentssigneringsløsninger, onboardingprocesser og EIDs, implementeringer såsom MitID, Samlation til Færøerne, BankID til Sverige og Norge også. Skal vi give Rasmus en rigtig varm velkomst? Rasmus, velkommen her på scenen. Tak skal du have. Tak. Jamen hej. Jeg er jo en af flere Rasmus'er, kan jeg forstå. Og jeg kommer fra SDC, og vi har lige ændret det afdelingsnavn, så nu hedder det Self-Service Processes. Så det skal jeg også selv lige vende mig til. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om vores Signing One-løsning, som vi har lavet. Og inden det skal jeg lige have fat i den der. Så vil jeg gerne fortælle jer lidt om SDC. Fordi den virksomhed, vi er, spiller en rolle i de valg, vi træffer undervejs. Vi er en IT-leverandør inden for finans-IT. Vi leverer alle de IT-løsninger, som et pengeinstitut skal bruge for at kunne drive bank. Og det strækker sig fra helt grundlæggende kernesystemer over rådgivningssystemer og fondshandelssystemer, men også til de slutkundevendte systemer som netbank og mobilbank og dokumentsignering osv. Hele tankegangen er fællesskab. Det startede tilbage i 60'erne, hvor en række mindre pengeinstitutter gik sammen og besluttede sig, at de kunne godt se, at det var dyrt at drive pengeinstitut. Det blev dyrere og dyrere, så hvis de gik sammen, så kunne det være, at man kunne få nogle store driftsfordele i det. Så der er en stærk følelse af sådan fællesskab og fællesskabsløsninger. Og det er også hele grundlaget for, at vi kan levere en god bankoplevelse til en konkurrencedygtig pris. Og det er faktisk hele vores mission. Vores mission, altså vores grundlag for at eksistere, det er at kunne levere nogle sikre løsninger, nogle effektive løsninger, og meget gerne nogle åbne løsninger, så de kan bruges på forskellige måder. Så skal vi kunne gøre det selv, der hvor vi har vores kompetence, men vi vil også meget gerne samarbejde med de bedste partnere på området, fordi der er nogen, der er dygtigere end os, og specielt til nogle af de her ting, som jeg vil fortælle om i dag, der har vi noget ekspertise, som vi ikke behøver at have her i huset, i vores hus. Vi er 54 pengeinstitutter tilknyttet. Det særlige ved den virksomhed, det er, at vores kunder de også ejer os, så vi har et tæt forhold til hinanden. Vi har 900 medarbejdere i 3 lande, Danmark, Polen og Norge, og vi betjener over 6.000 arbejdspladser. Så det er rigtig, rigtig mange arbejdspladser, der benytter SDC-systemer. Og vi har 2,3 millioner slutkunder, som bruger selvbetjeningssystemerne i en eller anden grad. Går i netbank, mobilbank osv. Det spiller også en rolle for, hvor mange dokumentsigneringer vi har. Der er rigtig mange, jeg tjekker lige op. Jeg mener, vi har 300.000 dokumentsigneringer om måneden. Så er der en hel del dokumenter, der skal signeres løbende. Så er det som sagt et nordisk fællesskab. Vi har kunder i alle lande. Vi startede i Danmark, kom til i Norge. Vi har Sverige med, og vi har alle pengeinstitutterne på Færøerne. Og der kommer hele tiden flere med til. Der er et vækstmarked, specielt i Norge. Så det arbejder vi rigtig meget i. Så over til det i virkeligheden handler om, vores dokumentssigneringsløsning. Og jeg kunne godt tænke mig ligesom at tage tilbage til, da det startede, at fortælle historien om, hvorfor vi har truffet de valg, vi har gjort. Vi havde en tidligere dokumentssigneringsløsning, som var god på det tidspunkt, den blev lavet, men vi har en samarbejdspartner på realkreditområdet, som godt kunne tænke sig at få deres dokumenter ind i vores løsning. Bankerne har jo typisk det privilegie, at der er rigtig mange kunder, der går ind i en netbank. Der er ikke så mange, der går ind i en realkreditinstituts hjemmeside og så lige kigger på et eller andet.
bankerne har mange besøgende, så derfor er det attraktivt at få dokumenter ind hos os, og man kan signere dem derinde. Udfordringen var, at den signeringsløsning, vi havde, den var meget tæt koblet til vores netbank, og den var meget tæt koblet til vores produktionssystem. Så det var ekstremt svært at få et dokument ind, og det var næsten umuligt at få det ud igen af vores signeringsløsning. Vi havde noget, vi kaldte den egenudviklet uafviselighedslog, hvor vi i virkeligheden det signeringstidspunkt, der lagrede vi alle data om signeringen, alt hvad vi kunne finde ud af, ned på en linje, og så krypterede vi det her ekstremt hårdt. Det gjorde bare, at når man så skulle bruge de her data, så tog det 3 lange og 4 brede at få ud igen. Det var dyrt og tidskrævende og krævede særkompetence. Så det var ikke særlig smart. Det var svært at integrere til. Så manglede det noget funktionalitet. Vi kunne ikke vise et dokument, der var signeret. Vi kunne ikke, der var mange ting, vi kunne gøre. Så det var teknisk forældet. Så da vores samarbejdspartner her, Totalkredit, de ønsker at få dokumenter ind, så laver vi et proof of concept sammen med dem, og siger, kunne vi gå ud og finde nogen, vi kunne samarbejde med, som kunne levere det, vi har brug for lige nu her, til den her specifikke kunde. Og der finder vi så, at vi laver faktisk et ret stort stykke arbejde og vælger Signicator som samarbejdspartner. Og så laver vi en meget smal løsning til dokumentsignering for Totalkredit. Det er den, jeg kalder en signing POC. Så har vi jo lidt den udfordring, at vi har 2 signeringsløsninger. Vi har vores egen hovedsigneringsløsning, og vi har vores smalle løsning. Vi får det til at ligne lidt hinanden inde i vores netbank, men det er ikke en super god kundeoplevelse. Samtidig så er der også andre, der finder ud af, at det kunne egentlig være meget rart at få deres dokumenter signeret digitalt. Nogle vil gerne bare have det signeret digitalt, og andre vil gerne have det ind i vores netbank. Der er også nogle af vores nye kunder, specielt i Norge og Sverige, som har egne produktionsselskaber eller egne samarbejdspartnere, hvor det også er attraktivt at få dokumenter ind. Så vi står faktisk i en situation her på det tidspunkt, hvor vi har 4-5 forskellige signeringsløsninger. Nogle kunder skal for eksempel ved et engagementsoverførsel, så skal man måske 2-3 forskellige steder hen og signere. Det er ikke særlig smart, det er ikke særlig brugervenligt, og det er noget af det, som vi går lidt op i, og vores kunder gør i hvert fald også. Så har vi nogle andre udfordringer. Blandt andet så skal alle vores dokumenter signeres hver for sig. Det kan godt tage lidt tid, og dengang var det jo nøglekort. Hvis det er sådan en helt overførsel, så er det altså et helt nøglekort, man bruger næsten på det, ikke? Så det var ikke særlig brugervenligt. Den her uafviselighedslog, det var ikke særlig smart. Vi har også den model af vores pengeinstitutter tilknyttet os. De betaler for de løsninger, der er, når de bruger dem. Så det var dyrt at få det her ud. Det kunne næsten ikke betale sig, hvis man skulle i retten med en mindre sag. Kunden kunne ikke se et signeret dokument. Og så er der det her med, at vi skulle have særkompetencer hos os selv omkring nationale idéer. Det er egentlig ikke en opgave, som vi gerne vil have i vores digitale signeringsafdeling. Fordi vi er bedst til finans-IT. Det er der, hvor vi synes, at vi er dygtige og har et samarbejde med kunderne. Vi behøver ikke vide alt om nationale idéer. Så da vores gamle netbank stod over for en udskiftning for nogle år siden, så begyndte vi at lægge vores hoved i blød på, hvad skulle vi gøre, hvordan kunne vi designe en ny signeringsløsning. Og der kom vi op med en række krav. For det første skulle det være en fælles nordisk løsning. Vi skulle kun have en, både til erhverv og privat. Det skulle være det, der var gældende. Jeg skulle kunne multisignere. Det skulle være en åben platform, der var nem at integrere til. Vi skal leve op til markedsstandarder. Så skulle det gerne være meget enklere at drifte og udvikle på, og vi skulle kun tage os af det, vi er gode til. Og endelig så er der også det her omkring compliance og sikkerhed. Det bliver bare vigtigere og vigtigere. Det vil vi gerne være state of the art på. Og svaret blev det, vi kalder Signing One.
vi har lavet en løsning, som vi har nogle bagvedliggende dokumentsystemer, som kobler op til det her. Og de dokumenter er selvfølgelig forskellige fra erhverv til privat, men vi kan løse den her i Signing One ved, at alle dokumenter kan komme ind, både erhverv og privat. Vi kan nu få et to-signed document ud. Vi har support af alle tredjeparter på flere forskellige måder. Vi har multisignering, og vigtigst af alt, så har vi kun én løsning nu. Et sted, man skal hen for at signere, og et sted, man skal aflevere dokumenter for at signere. Vi gjorde det sådan, at vi udviklede en løsning hos os selv, og har egentlig størstedelen af det, vi kalder et underskriftsrum hos os. Og så der, hvor Signicat har nogle særkompetencer, der vælger vi at bruge dem. Vi har gjort det sådan, at vi har lavet en løskoblet løsning, som jeg fortæller jer om lige om lidt, går lidt mere i dybden med. Og vi har lavet det både, så man kan bruge det helt generisk, og med et forretningsslag, man kan kalde nogle API'er. Vi bilder os selv ind, at vi er ret specielle i bankverdenen. Det er der sikkert også nogle andre af jer, der har nogle helt specifikke forretningsmæssige krav. Det er ikke ligegyldigt, hvornår et dokument bliver signeret. For eksempel hvis det er en omprioritering af et eller andet lån, så gælder det måske kun i en vis periode. Det kunne også være rentetilpasninger. Det kunne være omkring, hvornår må et dokument slettes, hvornår må en sag annulleres, og andre helt forretningsmæssige specifikke ting. Det vil vi gerne have kontrol over selv. Derimod så alt det her omkring rendering af et dokument, vise mod slutkunden, der er omkring identity providers, som vi har hørt om før, det behøver vi ikke nødvendigvis at gøre selv. Så det har vi lavet en aftale med Signicat om, at de står for. Og det viser sig jo for eksempel ved, da NemID blev til MitID, jamen så på dokumentsignering, der skal vi faktisk ikke gøre noget. Der får vi out of the box fra Signicat. Der er også kommet en ny løsning på Færøerne, der hedder Samleikin, og den får vi med Signicat. Og så understøtter de nu her multisignering. Alt omkring pengeinstitutcertifikater behøver vi ikke koncentrere os om mere. Det havde vi rigtig meget med omkring før, hvor de kunne udløbe, og lige pludselig kunne bank ikke signere. Det har vi ikke noget med at gøre. Og så får vi nu et genereret e-proof, som man kan gå i retten med, hvis man har brug for det. Og den måde, vi har gjort det på, det er, at man kan sige, at vores kunder er meget forskellige på SDC. Vi har lige fra landets mindste sparekasse til landets største sparekasse. Så vi har, vores kundekrav er meget forskellige. Nogen vil gerne have en fuldt understøttet proces, hvor de slet ikke skal forholde sig til noget som helst. Og andre har nogle ønsker om at tage dele af processen over selv. Måske har de lavet nogle automatiske løsninger i eget hus, og så skal vi bare kunne understøtte det som SDC. Så vi lavede 3 forskellige versioner af Signing One. En helt generisk. Så lavede vi en, vi kalder med SDC sagsunderstøttelse. Det er egentlig, hvor vi cutter noget af enderne af, og så laver vi en fuld procesunderstøttelse. Og jeg vil prøve at fortælle en lille smule om alle 3. Det her, det er den fuldt procesunderstøttede model. Og det starter i virkeligheden altid med et eller andet form for kundeønske. Det kunne være et produkt eller en service, der skal laves. Og så har vi en rådgiver i vores kundeproduktionssystem, som opretter et eller andet. Lønkonto, kredit, noget af den stil. I slutningen af det, så bliver der dannet nogle dokumenter. Og lige så snart, at vi har dannet dokumenterne, så går vi ned, vores signing-løsning går ned og laver en grundlæggende sag i vores system, så vi har noget at hænge alle aktiviteter op på efterfølgende. Så sender rådgiverne, i virkeligheden skal den pil nok være deroppe, fordi rådgiveren sender dokumentet til kundens underskrift, og i det vi gør det, så sender vi med det samme en sag ud til Signicat. Så kan
kunderådgiveren, det her det er en meget forsimplet tegning. Noget af det her kan ske automatisk, og noget af det kan ske manuelt. Altså rådgiveren kan for eksempel vælge at sende notifikationer til kunden. Nu er der er noget, der sker automatisk. Her er et dokument, der er til underskrift. Man kan også vælge at lave individuelle beskeder til dem. Og så går kunden så i netbanken og signerer. Det er et certifikat, der renderer dokumentet. Vi får et e-proof tilbage. Det arkiverer vi i vores e-arkiv. Og så har vi sådan nogle aktiveringsprocesser bagefter, som sker helt automatisk. Altså hvis man har bestilt et lån, eller aftalt det med en rådgiver, og det er underskrevet, så bliver det aktiveret og udbetalt osv. helt automatisk. Så det ligger i vores signeringsløsning, at alt det her sker automatisk. Dokumentet lægger vi ned i det, vi kalder et e-arkiv, og der kan vi gå ind og se det, så hvis rådgiveren ønsker at tjekke op på et eller andet, så er det det samme e-proof, som kunderne kan se ude i netbanken. Så vi lægger ned til det samme sted i vores e-arkiv. Det er en meget simpel. Ja, det er ja, endelig. Er det her flow ens for både privat og erhvervskunder? Det er more or less det samme. Der har vi nogle processer inde i sådan en onboarding-proces, hvor man egentlig får defineret tegningsberettiget. Og der har vi et samarbejde med en anden leverandør, hvor vi er ude og hente de her tegningsberettigede inde. Så har vi den, går en lille smule ned i materien. Vi har så den, vi kalder den STC sagsunderstøttede model. Og det her kan man sige, der er det i virkeligheden lige meget, hvor sagerne kommer fra. Det vi forudsætter i denne her løsning, det er, at man kommer med en dokumentpakke. Så hvis man har en dokumentpakke, for eksempel har vi nogle automatiske systemer på STC, som vi kalder automatisk produktion eller noget andet, og den her automatiske løsning producerer et dokument, altså producerer et produkt med en dokumentpakke. Men det skal jo også signeres. Og det kan man så sende ned via nogle services, hvor vi igen kreerer en sag, så man kan følge den undervejs. Rådgiveren kan stadigvæk, altså der sker nogle helt automatiske udsendelser af notifikationer. Man kan også lave sin egen notifikation. Man kan, altså hver eneste pengeinstitut har deres eget. Man kan stadigvæk cancel en sag. Man kan stadigvæk afvise den, hvis ikke man synes, den skal igennem igen. Vi kan endda, hvis det dokument, der kommer ned, ikke har logo på, er der en service til at putte logoer på. Og så til sidst, så sender vi det igen ud til Signicat. Vores underskriftsrum spørger efter, om der ligger noget til underskrift, og så får man sådan et signing-link ud, og man signerer det, og vi lægger det ned i et arkiv igen. Men her har vi skåret den første del af processen væk med dannelse af dokumenter og alt det her, så vi ved faktisk ikke, hvad der kommer ind. Så derfor kan vi heller ikke aktivere noget. Så det er en lidt mere komprimeret proces, hvor man selv står for en del af det, hvis man ønsker det her. Som sagt er der en del af vores automatiske løsninger, der bruger den her, men der er også en del af vores kunder med deres egne løsninger, som ønsker at bruge det. Hvis man har lavet nogle robotter til at producere produkter, så er det her en god måde. I virkeligheden kan man kalde vores dokumentdannelsessystem også at få dannet dokumenterne, så det sker også automatisk. Så er der den sidste model, som vi kalder den generiske model. Og i virkeligheden så de andre modeller bygger på nøjagtigt de samme services, som vi viser her. Så vi tager så at sige vores egen medicin. Vi har kun et sæt grundlæggende services, som bliver brugt til det hele. Her kan man gøre lige præcis, som det passer ind. Det betyder, at man kan kalde og få dannet en signing case, hvis man har et dokument. Man kan få signing casen, man kan få dokumenterne ud, og man kan gøre alt muligt ved services direkte. Faktisk er det så generisk, at vi har lavet services til at danne sit eget underskriftsrum. Så hvis der er nogle kunder, som vi har i Norge, som måske er en del af en større koncern,
Det kunne være et pensionsselskab, som har en lille bank, eller et forsikringsselskab, som har en bank, hvor de har deres egen brugergrænseflade til kunderne. Jamen, så kan de oprette deres eget underskriftsrum inde i deres portal. De kan få hentet, hvor mange dokumenter ligger der til underskrift, altså sådan en counter. De kan se, hvad for nogle dokumenter, der er signeret via services. De kan se, hvem der mangler at underskrive, hvis der er flere underskriver på. De kan faktisk også få selve signeringsfunktionaliteten via de her API-kald. Så man kan lave fuldstændig generisk sit eget underskriftsrum. Og så har vi lavet sådan en Azure Message Queue, hvor man kan subscribe på, når der er noget, der ligger til underskrift. Og der får man så at vide, ja, nu er der noget, der er signeret, og så kan man hente et e-proof og lægge det derhen, hvor man gerne vil. Yes. Det kan vi nemlig. Ja. Hvordan vil jeres failure flow så være, hvis den vil gå? Kan I så reactivate den og bruge det samme dokument, der er Det ærlige svar, det ved jeg ikke. Men jeg har... vores product owner Lars er med også. Det kan være, at han kan svare på noget af det i pausen, men ellers så kan vi tage det. Jeg vil svare meget gerne på det. Så ellers har vi en god arkitekt, som kan. Ja. Men det er som sagt ekstremt generisk opbygget. Og det er en af de ting, som var tænkt fra starten af, og har været noget af det, vi har været rigtig glade for. Fordi det er nemt at springe over, hvor gæret er lavest, når man er i gang med sådan en udviklingsproces. Det er nemt at hoppe over, sådan så at man kommer hurtigere afsted. Men vi vinder på det her nu. Vi vinder på det, vi kalder et business layer orchestrations. At vi har det så. Altså vi, ikke for at nedgøre noget som helst, men vi ligesom gemmer signifikat for alle andre. Det er os, der har det som forretningslag, sådan så vi er i kontrol over, hvad der sker. Det er vigtigt for os, at det ikke alle skulle ikke ud mod signifikat med alle de fejl, det ligesom kunne give. Så er det os, der har det forretningslag hos os selv. Hvis der nu, noget af det vi kunne se også meget hurtigt, det er, at der kommer nye krav. Der går ikke ret lang tid, før vi er i luften, så kommer der noget nyt. Og det er vi så selv fuld kontrol over. Så vi kan ændre det i alle 3 modeller. Ja, så bare som afslutning, så er det Signing One. Og det vi har fået ud af det, det er jo så en sikker dokumentssigneringsløsning. Ikke mindst via samarbejdet, som sikrer compliance og de regulativer. Det behøver vi slet ikke forholde os til. Vi har funktionalitet på markedsniveau, mindst på markedsniveau. Vi har en løskoblet løsning, som er 100% integrerbar. Og så har vi ikke mindst en god brugeroplevelse for vores kunder, uanset om de er erhverv eller privat. Og vi har faktisk, vores pengeinstitutter har faktisk en del kunder, som både er erhverv og privat. Deres oplevelse er den samme, hvis det er en lille håndværksmester, som har noget, og så skal det et privat engagement med over os. Så det er kun et sted, man skal gå ind samlet, og man kan multisignere det og finde dokumenterne samme sted, uanset om det er den ene eller den anden. Yes, det var Signing One. Er der nogle spørgsmål her fra salen, der vi eventuelt spørger Rasmus om noget udover Mastercard? Michael? Altså, den største udfordring for os har været, man kan sige i virkeligheden, så det her med, at vi fik tænkt løsningen rigtigt fra starten af, var rigtig godt. Altså en arkitekt, der troede på, at man havde den rigtige løsning. Og det pres har der været udefra for ligesom at få lavet den lidt hurtigere og lidt billigere, og kunne vi ikke komme i gang lidt hurtigere. Det var en udfordring. Og så kom vi i gang forkert med vores servicelag. Det servicelag, som vi kalder business orchestration, vi kalder det Bifrost i intern tale, som sådan er vejen til guderne. Men det lavede vi på en meget mere almen STC-måde. Og der var ikke andre, der havde brug for at komme i nærheden af de orkestreringer end os.
Så at få det ind til os selv og få kontrol over det betyder noget. Så kan man sige, at det her med, at det er til slutkunder, det kunne vi også hurtigt mærke, at det betyder noget for vores kunder. Der er lidt mere tålmodighed, når det er rådgivningssystemer, man laver. Så kan de godt tåle lidt flere fejl. Den tålmodighed er der ikke helt, når det er slutkunder. Det er en udfordring. Der skal ikke mange fejl til, før man synes, at det er ikke så godt. Ja, Rafael? Processen, så er det i netbanken og rådgiveren, eller er det også på mobildelen? Ja, det er på netbank og mobil. Som sagt kan man lave sit eget underskriftsrum, hvis man vil det som kunde. Man kan signere det alle steder fra. Så jeres notificering kører både på pushbeskeder og sms og så videre? Ja, det gør det. Det bestemmer rådgiveren sådan set. Eller det automatiske system, man sætter op. Andre spørgsmål? Jo, naturligvis skulle jeg til at sige. Ja. Fra Syndicats side veldig fornøyd med det samarbeidet vi har fått med STC, og dere har jo nå blitt. Jeg er usikker på om dere er størst, men dere er av de 2-3 største signeringskundene. Og opplever at dette fungerer veldig godt. Ja, i lige måde. Og vi har mange signeringer på, og det går bare støt og roligt opad. Der er flere og flere, der lægger deres egen på, sådan så de kan få signeret det, de gerne vil. Det er rigtig fint. Jeg havde også et spørgsmål til dig, Rasmus. Hvad bringer fremtiden så? Fordi man kan sige, og det gør ikke noget, vi er usynlige i det her sammenhæng, Rasmus, men hvad bringer fremtiden på Signing One og signeringsdelen i filmen? Jamen, nu har vi jo lige fået Future for Signing, altså jeg tror, at vi skal hjem og kigge på Wallet, generelt på STC. Ja. Men altså, der er selvfølgelig alt omkring sikkerhed, det er der ingen tvivl om, det bliver mere og mere vigtigt for alle. Men der er også den anden side, som er brugervenlighed. Det skal være nemt det her. Det er super komplekst. Altså bankdokumenter i forvejen er super komplekst. Ikke kun at lave dem, for det er det også. Men sådan en bankkunde, der kommer ind og skal signere et dokument, jeg har garanteret alle sammen prøvet det. Det er jo hundredvis af sider, der skal signeres under hver enkelt dokument. Hvis ikke det er nemt at signere og have med at gøre, så taber vi med det samme. Så jeg tror, at brugervenlighed har en kæmpe stor betydning. Ja. Okay, yes. Ja, men skal vi ikke give Rasmus en kæmpe stor hånd for det her indlæg? Tusind tak, Rasmus. Tak. Yes.